til ventilen, den kommer først på bagefter. Den her magnet. Ja, først vi har sat den op her. Gør her igen. Jeg tror det er noget med at fordi vi må gerne stille den op den her Niels. Men vi skal bare jeg vil gerne have noget af som vi har. Den vil gerne stå op, men den må ikke ramme den neden der. Nej, sekund. Den må gerne stå sådan der på skroet. Så tænker jeg på, hvis du hopper op først. Ja, det kan jeg helst. Det er ikke så god. Det kan jeg holde den. Ja, men jeg er ikke så god til at hoppe op. Jeg har et dårligt. Det er godt. Okay. Kan vi sætte den lidt længere ind, så det er også på kablet? Så står man igen dernede. Men internet nede, men vi optager bare lokalt for nu. Hvad siger du? Internettet er stadig nede, men vi optager bare lokalt. Så kan vi altid uploade det, hvis det virker. Ja, det kan vi i gang med nu. Og ja, færdig. Skal det virke? Du må ikke blive spor skuffet, hvis det ikke gør det. Så fikser vi det problem. Men det vil da være en flot finale på en aften, der har været hyperakademisk indtil videre. Yes, jeg tænder for sensoren, vi tjekker der hurtigt igennem på alt det, og så er det bare klar. Vi skal bruge en pandelygt. Jeg stopper en pandelygt. Ja, det gør jeg. Det gør du. Ved du hvad, Peter, jeg kan godt få den. Jeg har fået den. Okay. Bare lad være med at tage din nøgle ned i den, ikke? Jo. Lige præcis. Man kan føle sig langt. Ja. Der er et til lille kobberrør, der skal på. Ja. Vi skræmmer den hernede, ja. Den er smart, det prøves det. Men bare vent til den med kammerdøren der, den kommer. Der kan vi køre hele totalt vandet. Ja. Altså, men vi har vandet til den store motor. Ja. Altså, det kan vi ikke lave andet. Og der kommer jeg altså ikke. Det tør jeg simpelthen ikke. Ja. Der bliver lagt i koma nede i, jeg ved, lagt i narkose nede i bunker. Ja. Så det kan jeg bare køle ned til minus 160 grader. Fordi den er ikke nerve til at være med til. Vi skal sønder gennemteste tingene her. Ja. I lille skala før vi kan. Og den må bare ikke gøre nogle spikes, der må ikke være noget som helst udvendt. Nej. Er den gået skævt på gevinder? Nej, det var bare, den sad lige en omgang, hvor man ikke kunne rigtig fat i den. Så, skidt der sgu noget. Og den er inde og spænde godt, ikke? Jo. Tjekker jeg det en gang her. Der er ikke nogen ting der. Det er til trykluft. Det sidder en studs på skifteventilen. Den er formet, så den passer i. Den kommer til at ligge sådan der nu. Så skal du først ligesom jæve den helt i bund og sådan mærke det hele det kører lidt. Det er ikke noget, der skal overspænde, men Du kan sagtens tjerne det, hvis du vil. Men det må godt lige sådan et niv. vi skulle lige en ekstra niv eller noget sådan. Ja, det ringer ikke det der stå. Nu sætter vi luft på luft. Luft på luft. Vi skal lige have den der ventil ind til magnetventilen. Den skal vi også have op, men nu sætter vi luft på først. Ja.
Og det der nede under. Og den skal på der. Nå, den der. Og der står fuel på den, ikke også? Jo. Så er det godt. Den her, den kommer på enden, og der må du ikke tabe den lille plastikmøtrik, der sidder der. Nej, Den kommer på enden af magnetventilen. den er der. Den er der, på plastikmøtrikken. Så er der kun tændkablet tilbage. Og inden vi tanker og tryksætter, så måler vi lige, at der er ledning igennem tændkablet, fordi så er der ikke en dot igniter. Og hvis der er en dot igniter, så er vi fucked. Er den spændt? Den er spændt på her. Jeg skal bare spænde. Yes. Så har vi tændkabel. Det er det her kabel. Ja. Det kommer på den der udgang. Lad mig da ordne den nedefra, kan. Ja. Så skal du ud og brændstof på, inden du får Ja, vi skal lige have, hvis du gider sige til Niels Hansen, at vi lige skal have ohmet vores tændingssystem, ja. Så måler han modstanden gennem det her. Hvis der så ikke er nogen modstand, eller den kun er de der ingenting, ikke? Så ved vi, at der er forbindelse hele vejen ind igennem blødetråden, ind i tændsatsen. Jeg tænker, du vil på. Det vil jeg meget gerne, men ikke uden handsker. Og du må næsten ikke røre med den med en læderhandske. Du skal vide, at brændoilden kan tænde med læderet. Så tænder den videre ind i dig, og så bliver du en del af en kemisk proces, som du simpelthen ikke har lyst til at deltage i. Altså ligesom den dag, din sko blev en del af en kemisk proces, ja. Som du ikke har lyst til at deltage i. Og Niels, han skulle, hvad sagde du ned? Ohme, tændingssystemet. Ja, Ohme. Ja, jeg skal lige have forbundet den sidste ledning. Det er forbundet. Så hvis det kan virke, så vil det virke nu. Og så vil han sige, at der er hul igen. Og det er egentlig sjovt, for der sender man faktisk strøm gennem tændsætsen. Men bare ikke nok til, at den tænder. En meget, meget lille målestrøm. Ja, Ohme. Ja, men det har været sket op i Norge, eller i Nordsverige, op på Kiruna. Ja. Der har de nogle specielle instrumenter, de bruger. Den er OK. Den er OK, tak skal du have. Man har nogle specielle godkendte, certificerede måleinstrumenter til det der, ikke? Fordi sådan et fra Harald Nyborg, det kan jo, der kan jo være fejl i det, ikke? Ja. Nu er det her jo ikke en, det starter ikke motoren, det vil bare begynde at ryge og sådan noget, så vi får et lille chok, ikke? Men på Kiruna, der tændte de en raketmotor inde i en hangar, den store Ohme. Den raserede alt og slog 2 mand ihjel. Nå. Kan du forestille dig sådan en halv meter i diameter, 4 meter lang solid motor, der bare starter og ikke kan stoppes igen. De næste 20 sekunder, der kører den rundt ind i bygningen med Mark 2. Det har været en fest. Ja, men det kan man slet ikke fatte. Det har været en fest. Og hvordan de der to egentlig er kommet af dage, det, altså om de er blevet ramt af ilden, eller hvorhenne i den der vanvidsproces, det er gået, de døde af det, det ved jeg ikke. Den skal åbnes der og der, og så er jeg klar til at hælde brændoilter på. Kan vi få sådan en... er vi klar til at hælde brændoilter på? De er alle sammen gået ind. Jamen, det er ikke. Det er, at vi er ikke klar svar, fordi jeg skal lige have Kasper til at sige, at det synes han, vi er. Okay. Fordi det kræver nemlig, at han er klar til sine data. Ja, han skal være i stand til at logge data. Lige så snart han så har gjort det, du gør. Dårligt. Har du brændstof på kanden derovre? Der står brændstof i kanden, men Ja.
Ja, og så var du ude i op i. Det er meget, meget farligt. Nu har jeg ikke noget I hånden, nej. Nej, men man har altså alle muligheder for at lave ulykker. Det må bare ikke være stramme kabler. Nej, lige præcis. Og det var formentlig tændkablet, jeg havde fat i. Ja, det tror jeg faktisk. Så det må bare ikke... Ja, det er også. det var så det til ventilen. Men nu er det fint. Jeg kravler op og hælder på. Har Kasper sagt okay? Han vil dobbelttjekke. Og så var han lige råbe ud, så. Ja, er vi go? Vi er gået. Der er data. Yes. Godt. Jeg skal have købt et sæt gear som det her til dig. Ja. Så du har det samme på. Så kan du række flasken op, og du kan komme tættere på. Og... Det gør det lidt nemmere, ja. Ja. Godt. Jeg tjekker endnu en gang manuelt, at ventilen er i lukket tilstand. Ventilen er lukket. Så åbner jeg den der, åbner påfyldningsventilen. Og nu fylder jeg 1,5 kilo i. Okay. Det er mere end oprindeligt, men det gør ikke andet, end vi får et sekund længere brændtid. Det kan godt. Det kan vi godt lide, og det er fordi, jeg skal ikke køre 2 gange. Så den behøver ikke kunne holde til 2 affyringer. Hvad er du glad for, at ikke vi står og fumler med flydende is i en halv time? Ja. Kæft, hvor jeg ikke gider i forhold til det her. Hvis det her kan sætte i en udbrændt bål. jeg kan sådan godt sige, måske virker det slet ikke, men det kan sætte i et dødt bål. Sådan der. Så skal vi have den her måler på. Og det er samtidig tryksætningsunit. Og den sidder hvor den skal. Den er åben, og den er lukket. Ja. Det vil sige, at vi er klar til at tryksætte. Nu skal jeg lige dimse den derned. Kasper, jeg går ind og tryksætter. Jeg kan aldrig finde ud af, om han er derovre. Nej, rigtigt. Jeg tror, det er de fusker næsten lidt.
trykke på den her. Vi starter nødt til at vælge lige lidt kraft minus 60. Yes. Der er nedsat til minus 60. Mere. Mere. Det er bare... Der er så meget jern mellem os og slæden, ikke? Tanken kunne bare... Vi er trykket og op og tjek. Ja, nu tager den så. Også lavere, der er lidt arenaer og fugle rundt i skaden. Det er fint nok, vi er på vej. Okay. Godt. Vi fik tænking, ja. Det var jo episk. Det er altid. Det er det, vi gør. Det er lidt igen. Men nu ryger det ikke så meget derovre, for lykken er... Jeg har 10 sekunder skrevet på noget, så det ser... Det sjove er også, at nu er der ikke noget, der ryger fra tanken. Det vil sige, det er Renault, vi kørte ned i den her gang. Det brændte af. Ja, det der var der tidligere, det var brændte af. Så det er sådan. Okay, det var rigtig, rigtig fint. Det var ikke meget tryk bag. Altså noget, der faldt meget tryk i tanken. Nej, det virker ikke derved. Det var da... Jeg kunne bare lade komme til ikke, og så fint til. Altså lidt. Ja, men du har stadig noget her, altså den tænder sgu ikke hurtigt. Du tager den altså på vendingen. Ja. Der er ingen, der vil høre på dig. Det kommer ikke til. Det ser ikke helt tosset ud, men der er rum for forbedring. Okay. Ja, der er også meget kort bøde, ikke? Ja. Har du handsker på? Jeg rydder op alle mulige steder. Jeg starter med at komme med nogle handsker på. Ja. Er der nogen ting, jeg kan gøre? Har du handsker på det? Ja, noget, der minder om det der. Ja, så skal man jo ikke prøve ved det.